så blev det tirsdag igen, og jeg er klar med endnu en blog. Og jeg tror i dag, der vil jeg fortælle lidt om min dag, fordi jeg har nemlig haft en, jeg har haft en god dag, men grunden til, at jeg har lyst til at snakke om min dag, det er, fordi jeg kommer lige fra en undervisningsseance for kvinder, der gerne vil tabe sig. Og der blev sagt nogle ting, som jeg synes var rigtig vigtige i forhold til det at tabe sig. Så den oplevelse, jeg havde på det hold, den har jeg lyst til at dele med jer. Vi fik nemlig snakket lidt om, hvad det egentlig gav, hvad det gav at tabe sig. Og det gav jo rigtig mange forskellige ting. Og noget af det, der blev nævnt, det var sådan helt, jeg skulle sige lavpraktisk, men vi er nede i, at det var, det blev nemmere at snøre sine sko, eller gå på toilettet, eller samle ting op fra gulvet. At vi simpelthen kunne mærke kiloene. Og de her kvinder, der sidder og fortæller det her, har tabt et sted mellem 2, 3 og 7, 8 kilo. Så det er ikke, fordi vi snakker 20-30 kilos vægttab. Der skal egentlig ikke så mange kilo til, før vi begynder at kan mærke det i hverdagen. Eller i hvert fald ikke for dem. Og vi snakker lidt videre om det her, og hvordan det egentlig udmøntede sig i hverdagen. Og som snakken skred frem, så kunne de jo komme med nogle andre ting også. Det var meget det fysiske plan og det praktiske plan, at det havde en betydning. Også i forhold til tøj og størrelse og sådan nogle ting. Men der var en ting, der ramte mig, som jeg tænkte, yes, det er lige her, vi også skal huske, at det har en betydning. Og det, der blev sagt, det var faktisk, hvor stor en betydning det her vægttab havde for selvværdet, og for selvtilliden, og for humøret. Hele den psykiske dimension af vægttabet også. Og der fik vi en snak om det her med, at have det godt med sig selv, og ikke at hænge sig selv op på sin vægt. Fordi hvad kommer først? Er det vægttabet, eller er det det at have det godt med sig selv? Og det kan jeg ikke svare på. Der er sikkert nogle kloge mennesker, der har en holdning og en mening om det. Men jeg tænker egentlig, det er lidt individuelt. Det, der bare er i min verden, det er, at det hænger uløseligt sammen. Selvværd og vægt. I et eller andet omfang. Selvfølgelig skal vi have det godt med os selv, uanset hvad vi vejer eller ej. Men det er egentlig for at understrege, at selvom vi går i gang med et vægttab eller en livsstilsændring, så er selvværdsarbejdet, altså arbejdet med os selv, og hvordan vi har det med det, det er faktisk lige så vigtigt. Og det, der blev rigtig vigtigt her i dag til min undervisning, det var, hvor vigtigt det faktisk var at minde sig selv om, at det var det her, jeg fik ud af det. Fordi der sad også andre på det her hold, som ikke mindede sig selv om, hvad de egentlig fik ud af det. Og når man glemmer at minde sig selv om gevinsten, både om det er den langsigtede, eller det er den lige nu her gevinsten, ja, så kan der ske det, at vi bliver fanget i den her afsavn, og det her med, at, det er træls at være mig. Jeg knokler og knokler, jeg får ikke noget ud af det. Og den her spiral, den sad de faktisk fast i, nogle af de her kvinder. Og det, der var lidt sjovt, eller tankevækkende, eller hvad ord man nu vil bruge, det var faktisk, hvor selvforstærkende de begge dele var. Men hvor stor betydning de hver især så har for vægttabet. Fordi det er selvforstærkende, når vi minder os selv om det gode og det positive og gevinsterne. Og det giver faktisk blod på tanden. Og det giver i sig selv større vægttab, fordi vi er villige til at arbejde lidt mere. Hvorimod den negative tankegang, er lige så selvforstærkende. Og gør det faktisk næsten umuligt at tabe sig. Det var rigtig, rigtig svært for de her kvinder at tabe sig. Og det er jo så her, jeg kan komme ind som vejleder, som støttepersoner, for at snakke lidt med dem om, hvordan vi kan vende den spiral. Og der kan man selvfølgelig gøre alle mulige ting. Det er ikke noget, jeg kan, så dygtig jeg i hvert fald ikke, at jeg så lige trylle, kan give jer opskriften på det, fordi det handler jo netop, hvem man er, og hvad for en forhistorie man har, hvilken løsning og hvilken strategi, der så passer i forhold til at tænke mere positivt. De trylle-rylle-tricks, jeg kan, dem har jeg lagt på bloggen allerede i forhold til tankerne og vanekasserne, hvordan det er, vi kan begynde at tænke lidt anderledes. Og endnu en lille tricks, det er måske at minde sig selv om gevinsten ved det arbejde, man udfører. Og måske hvis man ikke synes, man er i gang lige med noget vægttab, så kunne man måske starte med at have fokus på det gode her i livet. Både hvad har været godt i dag, men også hvad har jeg gjort godt for mig selv i dag. Det kan godt være, at man har gjort 20 ting, man ikke burde have gjort, eller man ikke skal gøre, eller ikke må gøre, eller hvad ved jeg.
Men du har helt sikkert også gjort noget godt for dig selv i dag. Og måske det er ved at være nu, at du skal minde dig selv om det. Og det minder jo lidt noget af det, jeg kom til at tænke på, da jeg så kørte hjem og lige fik tænkt den her undervisning igennem. Så tænker jeg på et citat, som min kollega har brugt, der hedder, uanset om du fortæller dig selv, at du kan, eller du ikke kan, så er du helt sikkert ret. Og det er jo igen med, hvad for en historie vi fortæller om os selv, så vi kan jo starte med at fortælle den gode historie om os selv, og så skal den nok give en effekt på et eller andet tidspunkt. Så det er min opfordring i dag, det er at fortælle gode historier om dig selv. Husk det positive, vær glad for det du har, og bliv kun endnu gladere. Og det gør også forandringen væsentligt nemmere. Så god fornøjelse med det, så ses vi på torsdag.